Velkommen til denne video om akrylmaleri på lærred, hvor du kan få en introduktion til, hvordan du blander brune farver. Jeg hedder Mette Hansgaard og underviser i maleri og i akvarel online. Du kan finde mine kurser på kunst- og kurser.dk. Vi skal i gang med at prøve at male brune farver, og til det, der skal du tage dine farver frem, og du skal have noget at male på. Du skal måske lave nogle felter med tape, som du taper op. Og det er for, at du kan lave farveprøver, du mixer, så du kan huske, hvordan du blandede de brune farver. Altså hvilke farver brugte du, da du blandede den brune farve? Og den farve, jeg starter med, det er den ultramarineblå farve. Hvis du blander rød i og gul i, så vil du begynde at få brune farver. Og afhængig af, hvor meget rød eller hvor meget blå eller hvor meget gul du putter i farven så vil du opnå forskellige toner af brun nuance. Jeg bruger to blå. Den ene er en cyanblå, den anden er en mørkeblå. Så skal du finde din røde farve, og det er ikke ligegyldigt, hvilken rød farve du bruger. Så derfor er det en god idé at teste, hvad der sker, hvis vi blander med henholdsvis en f.eks. Carmine Red, som er lidt rosa-rød, eller hvis du tager en ren rød farve, der hedder Primary Red. Du kan også prøve med den magenta, røde farve. Husk at skrive op, hvilke farver det er, du bruger, når du laver farveprøven, for på den måde kan du nemmere huske, hvad det er for nogle farver, du eksperimenterer med. Så skal du bruge en gul farve, og i denne omgang tager vi den cadmiumgule, som er en varm gul farve. Den cadmiumgule er varmere end for eksempel lemonfarven. Nu skal du i gang med at blande de to farver op i toppen på den første farveprøve, og der bruger jeg den carmine røde og den ultramarine blå. Jeg starter med at sætte en prik blå farve, og så tager jeg en prik rød farve, og så mixer jeg de to sammen. Du vil nu opnå en tone, der minder om violet. Lige nu er der en overbalance af rød i, og det gør, at farven virker lille. Derfor tilføjer jeg mere gul, og så tilføjer jeg mere rød igen. Det er hele tiden et mix, hvor du justerer farven. Lige nu virker farven ikke særlig brun. Jeg tager mere ultramarineblå i. Den vil snavse alle farverne sammen. Og når du blander dem rundt i små cirkler med din pensel, vil du få mere og mere brun farve frem i nuancen. Du skal ikke være bekymret for, at farven tørrer op, for i akrylmaleri kan du male oven på farven igen, når den er tør. Den brune farve kan godt kræve, at man blander den to gange og lægger lag på lag, altså laver flere lag ovenpå på hinanden. I takt med, at du laver flere lag, vil farven blive dybere og dybere. Det kan være en fordel at blande din farve op på en porcelænsbakke eller en lille skål, hvor du kan putte et låg på, hvis du blander meget farve i gangen. Men her blander jeg bare farven direkte på det lærred, jeg bruger til øvelsen. Du kan se nu, hvordan farven skifter Pigmenterne er blevet arbejdet godt sammen med min pensel. Og det er en pensel størrelse 6. Og det lærte jeg maler øvelsen på er ikke større end 30 gange 30 cm. Jeg har tapet filterne op med tape, sådan at når jeg er færdig, så kan jeg flå tapen af. Og så har jeg fine filter, der træder frem bagefter. Du kan faktisk også lave øvelsen på papir, hvis du ikke har lyst til at ofre et helt lærred på at lave farveprøver. Nu har du blandet din første brune farve, som du kan se er den ikke dækkende, men mere transparent. Det er fordi farverne kan både være transparente, som betyder gennemsigtige, eller de kan være dækkende, sådan at de dækker lavet helt. Nu skal du i gang med din anden farveprøve. Du skylder din pensel godt, og så vælger du den røde, du har besluttet dig for, at du vil teste. Med den røde farve maler jeg nu en bund. Jeg maser farven godt ud i feltet, og herefter tilføjer jeg lidt gul. Nu kan du se, at farven begynder at skifte til orange. Det betyder, at jo mere gul du putter i den røde, jo mere orange bliver den. Nu skal vi have den blå farve ind i denne her orange farve, vi har lavet. Og her vælger jeg den cyanblå farve i modsætning til før, hvor vi blandede med ultramarineblå. Som du kan se lige nu, kommer der en lysere brun farve, og det skyldes, at den lyseblå cyanfarve er en lysere blå end den ultramarineblå. Den ultramarineblå vil også give et mere snavset udtryk, men også et mere violet udtryk. Så prøver vi en sidste farveprøve, og det er med en cadmiumgul farve og en lys primary rød. Og når du sidder her og kigger på filmen, så kan det være, at du tænker, at det der utroligt så tæt, de her farver kan ligge på hinanden. Og så, men alligevel, så vil de blive meget forskellige, når du selv sidder og prøver at male på det. Så undervejs skal du ikke tænke så meget over, om du får den præcise nuance som i denne video, men mere prøv at få, få den brune farve, du gerne vil have, eller prøv at få tre forskellige brune farver frem ved at øve dig i at træne og blande brune farver. Det er den mørke ultramarineblå farve, jeg blander oven i den primary røde. Som det fremgår af eksemplet, så det er det den, der bliver dybest i tonen. Det betyder, at det næsten når ned og bliver fan eikbrun, brun eller sådan en meget dyb mørkebrun farve. Og det du kan gøre er at lade den tørre, og hvis du så gentager processen, så bliver den næsten dyb brun som sort næsten. Fordi den lukker alt lys ude. Nu har du lært at blande tre forskellige brune farver, og det du kan gøre for at variere dem er at putte hvid farve i for at lyste dem eller mere gul. Så jeg håber, at du kunne bruge denne video. Giv den et like, hvis du kunne bruge den til noget, og find mine kurser på kunst- og Jeg har undervisning både i akvarel og maleri på læret, Så på gensyn på kunst og kurser online. Jeg håber meget, at du får lyst og bliver inspireret til at tage mit malekursus. Jeg hedder Mette Hansgaard og er kunstner inde i Rørhamsgade. Og du er velkommen til at kontakte mig, hvis du har spørgsmål. På gensyn.